Du kender det godt. Du har sat i timevis. Du har alt udstyret. Alt udstyr. Du har evnerne til det. Du ved, du kan tegne. Du har papiret fremme. Men så sker der bare det. Du ved ikke, hvad du skal tegne. Alle, der har tegnet, nogensinde har oplevet det her. But never fear. Lennart Tegner er her for at hjælpe lige præcis dig med at finde ud af, hvad du skal tegne. Og i den forbindelse har jeg simpelthen sammensat 26 forskellige YouTuber, der har været så venlige at hjælpe mig i det her kæmpe projekt her. Så derfor så giver jeg dig 26 forskellige inspirationskilder til, hvad lige præcis du skal tegne. Et sæt nøgler. Et gammelt kamera. Du skal tegne en mælkesnitte, hvor der er mug på. Det jeg synes, du skal tegne, gør. Du skal tegne en monster. Tegne en monsterfyr. En tom pizzabakke. En kop fyldt med blyanter. En grankogle. Hej! Du skal tegne en and. Men det behøver ikke kun at være sådan en and her. Det kan også godt være en Batman-and. Eller en Missekatte-and. Eller måske en ninja-and. Prøv at være kreativ. Jeg synes, du skal prøve at tegne en ko, der hopper på stylter. Der hopper på stylter. Ja, der hopper på stylter. Ja, go for it. Den hånd, du ikke må tegne med. En bunke vasketøj. Tegn et brød, der spirer. Du skal tegne en sur citron. Aha. Nu hvor jeg er helt vild med magi og trylleri, så synes jeg bestemt, du skal tegne billeder af Siegfried and Roy. Tegn et æg, der skider en høn ud. Så held og lykke med det. Ses. Du skal tegne en vilkår, en kanin med et selvvalgt frugt i røven. Så du selv, vælger selv frugten, men du skal tegne kaninen. Jeg har ikke sagt, det skulle være nemt, vel? Tegn en bil lavet af hotdogs, burger, falafel eller nogle andre fastfood ingredienser. Der må ikke være nogen bil, intet ret, intet der ikke er skabt af fastfood. Tegn katten fra Alice i Eventyrland. Nej, er det dig? Nå, glædelig jul, lille ven. Hvad med at tegne et grantræ, hva? Jeg holder så meget af grantræer. Glædelig jul, lille ven. Du skal tegne en glad toaster. Hej Lennart, Simon her. Min tegneidé til dig, det er at lave en brændende brandmand. Ja, du hørte rigtigt. En brændende brandmand. Altså en brandmand med brand i. Det er min idé. Du skal tegne et køleskab med englevinger. Hej Lennart. Hvad med, at du tegner mig som en af dine franske piger? Nej. Måske. Tegn en flodhest, men i brand og med bukser på. Det er det, jeg vil se. Hej, medmindre du ligner mig, så synes jeg, at du skal tegne dig selv som fisk. Og grunden til, at du ikke skal ligne mig, hvis du tegner dig selv som fisk, for det første, den kommer til at blive her blind, så den kommer simpelthen til at svømme ind i roden hele tiden. Det er synd for fisken. For det andet, så kommer han til at synge til bunds på grund af det enorme hoved, den ender med at få. Det vil også være synd for fisken. Så hvis du ser nogenlunde normal ud, så synes jeg, at du skal prøve at tegne dig selv som fisk. Yes. Og når du har tegnet alle de her tegninger her i en sketchbook, jamen så har du simpelthen lavet YouTubernes sketchbook. I er selvfølgelig velkommen, mere end velkommen til at bruge klip herfra, og så lave jeres egne tegninger. Bare husk at give credit til ham her, ikke? Så bliver jeg glad. Det var det for den her gang, YouTube. Jeg siger tusind tak, fordi I gad at se med. Ses næste gang. Bye.